Her på vores egen findes der selvfølgelig, ligesom mange andre steder, en hel del sagn og historier om trolddom og overtro og uforklarlige oplevelser. Jeg kan selvfølgelig ikke fortælle dem alle sammen, det vil tage for lang tid, men jeg vil trække 2 historier frem, og så kan du hænge på, så længe du har lyst. Den første historie, den handler om Karholme og Sandgården i Ørsted. Karholme var oprindeligt en stor græsbevokset ø i Randers Fjord, og den blev brugt til høslætter og græsning, opfedning af stude og den slags. Den blev for øvrigt i 1950'erne inddæmmet sammen med det bagvedliggende land, og i dag udgør den et frugtbart agerland, hvor man dyrker korn og så videre. Men som sagt tidligere, så var det et vigtigt græsningsområde. Og derfor så opstod der jo gentagne gange stridigheder om, hvem der egentlig havde ejendomsretten til området. Stridigheder mellem Stenaldt og Gammel Estrup for eksempel. Og der har gennem tiderne været ført mange retssager om øen. Og det har så givet anledning til et sagn om et spøgeri, der finder sted på Sandgården i Ørsted. Så Rovsøtinget mente, at nu skulle der være slut med alle de retssager. Og derfor besluttede man, at der skulle holdes en slags åstedsforretning på øen. De stridende parter, de fik besked om, at de skulle møde op, og fra Gammel Estrup, der kom selveste grevinden, Jytte Brock hed hun vist, kørende i en fornem karet, som var forspændt 4 sorte heste. Man skulle jo positionere sig til sådan en sag. Men på vej derud, der havde hun så været inde omkring Sandgården for at hente fogeden for Rovsø Herred. Han var bosiddende på Sandgården, og han skulle nemlig modtage en ed, som hun havde tænkt sig, at hun ville aflægge derude. Og de ankom jo til øen og kom ud på den, og der svor hun så ved den hellige bibel, at hun stod på egen jord. Så det var jo en voldsom edsaflæggelse, og det var der ingen, der turde gå imod. Men at det var en falsk ed, det var der ingen, der vidste. Det forholdt sig nemlig sådan, at den jord, som hun påstod, at var hendes egen, og som hun stod på, det var jord, som hun havde taget med hjemme fra Gammel Estrup, og som hun havde puttet ned i sine sko. Og på den måde kunne man jo egentlig også godt sige, at hun faktisk stod på sin egen jord. Men at svære falskhed, det er jo en alvorlig sag også dengang. Og for at det ikke skulle blive opdaget, så måtte hendes sværgen og hendes edsaflæggelse vedligeholdes. Og derfor måtte hun hver nat til den første torsdag i måneden, det var Rovsøs tingdag, så måtte hun tilbage til øen for at gentage sin falske ed. Og på vejen derud, så skulle hun om af Sandgården for at hente fogeden. Og tjenestefolkene på Sandgården fik at vide, at den aften, der måtte de ikke lukke porten til gården. For hvis den var lukket, når hun kom, så ville den simpelthen blive splintret. Så skulle I, hvis I går en tur i Ørsted en torsdag nat her i nutiden, se et 4-spand med komme farende sorte heste, og det siges ovenikøbet, det er heste uden hoved. De kommer farende gennem byen, ja, så har man altså en forklaring på, hvorfor de gør det.